Vi er ikke så gode til det. Jamen, nu er I da på hjemmebane, er I ikke? Ikke murer. Altså, jeg er ikke meget murer over mig. Det er jo noget med, at du har en fortid i cykelbranchen, er det ikke rigtigt? Ja, jeg er Synes jeg læste i avisen. Jeg er elektronikmekaniker. Har du ikke? Var det ikke noget med nogle andre? Jeg har det er også fordi, organiseret du har lavet en ja. organisering i cykelbranchen. Jeg kan lave det der fjernsyn, hvis det går stykker. Nå, okay. Jeg ved. Ja. Eller den der måske. Det kan jeg ikke rigtig. Men det kan man så heller ikke lave det mere, fordi nu er det ikke meningen, det skal laves. Nu skal det bare smides ud. Den er rigtig. Den her. Den tror jeg er... Fart. Hvad er det, der har fået jer til at komme i dag? Jamen, det er jo... Jeg synes, det er så fedt, når vi viser fagene frem, og man kan se den stolthed, der er. Så... Ja. Altså, er der noget sådan særligt omkring det her med online læringsuniverset, som... Nu prøver vi det jo, og ja. vi kan jo se, at bare... Nu er vi jo håbløse amatører, men man kan jo se, at man kan virkelig blive stillet på nogle opgaver her, som jo kan matche noget af det, man oplever i virkeligheden, ikke? Kender I det fra andre fag, at der er nogen, der kommer i gang med sådan noget der? Ja, der er også andre fag, der arbejder med det. For eksempel, jeg har set noget rigtig flot, der er lavet til sådan noget med at reparere vindmøller og sådan noget, hvor man så kan prøve at være oppe i vindmøllen, uden at være der, ikke? I sådan et digitalt univers. Så jeg tror, der er rigtig mange fag, der arbejder med det. Det er, tror jeg, der er rigtig meget fremtid i det også. Altså, der skal, som jeg umiddelbart så tænker man jo, jamen det er jo de unge til at spille computer dagen lang, ikke? Altså, så, jamen, så og så de der belønninger, man får, når man spiller computer. Ja, det var jo... Jeg kan simpelthen ikke... Men også de der belønninger, altså man får jo bare hurtigt at vide, om det er rigtigt eller forkert. Så det bliver så meget gameagtigt. Det kan jeg godt lide. Jeg tænker straks, det kunne jeg da godt lige spille lidt.